Jeg købte en billig diodelæser fra Kina, og den var så nem at slutte til at bruge, at jeg lige tænkte, jeg ville vise det. Det er en Neji eller en Neje laser, og inde på deres webshop kunne man vælge, hvor den skulle sendes fra, og jeg valgte Tyskland, så der gik ikke så længe, før den dukkede op, og jeg undgik en masse told- og skatudfordringer, og jeg skal nok linke til det nede i beskrivelsen. Den var pakket fint ind i formskåret skum og plastikfilm og pap, så den har ligget godt og ikke bumlet rundt på turen. Der er en lille smule sammen selv, men det er i meget store dele, så det er ikke super besværligt. Den kommer i to adskilte akser med hver deres motor monteret på. Så er der en lille strømforsyning, nogle sikkerhedsbriller, en pakke med prøver og kabler og bolte, og så selvfølgelig selve lasermodulet. I udstyrspakken er der en lille tus, der er et datakabel, hvis du vil forbinde din laser til din computer i stedet for at bruge appen på telefonen. Der er et par prøver at brænde i, en pensel, et stykke akryl, et stykke MDF osv. Der er et par kabelstrips, så er der de fire bolde, du skal bruge til at sætte akserne på hinanden med, et lille stykke værktøj til det, og fire vinkelbeslag, hvis du gerne vil sætte din laser fast på en plade eller en bord. Og så er der en lille umbraconøgle til at hæve og sænke laserhovedet med, for at få det i fokus. Det er ret intuitivt at samle den her laser her, så jeg kaster mig ud i det. Jeg starter med lige at fjerne den film, der sidder rundt om enderne af den her akse, og får fundet de indgange til både strøm og datakabel fra computeren, og der sidder også en lille nødstopknap heroppe. Så sætter jeg X-aksen oven på Y-aksen, og der er fire huller, der passer perfekt til det. Og selvom jeg sagde, at det var let at samle den her, så misser jeg alligevel, at der sidder et lille kabel her fra laserhovedet ned til Y-aksen, som man skal klikke på. Og jeg finder det senere, mens jeg fejlsøger, men det har været meget smartere at lige sætte det på nu. Og så lige på med de fire møtrikker, der er med til boltene. Og så klikker jeg lige kablet på, der styrer den lille stepmotor på X-aksen. Og så skal selve laserhovedet sættes på. Og det modul skal pege med ventilatoren opad og selvfølgelig laseren nedad og sættes fast i den her lille holder, der er på X-aksen og spændes fast med umbraconøglen. Og det kan man så stille på højden af det her laserhoved for at fokusere laseren. Og den anden ende af det kabel, jeg så på nuværende tidspunkt mangler at sætte ned i Y-aksen, det sætter man så i indgangen på sit laserhoved. Og så er jeg klar til at teste den i den app, der hører til laseren Neji's eller Neji's egen app, som jeg bare har hentet i App Store. Men der er også et link på siden af laserhovedet, man kan følge. Vi tager lige brillerne på, inden vi tænder. Og appen forbinder til min laser igennem Bluetooth, så det er selvfølgelig en forudsætning, man har sat det til, og kører til home-positionen, og jeg er klar til at teste den, eller næsten. Og det er en meget basal app, der er med. Der er et stort kartotek af clipart-billeder, som man ikke kan søge på, men man bare kan bladre igennem. Så sætter man størrelsen på sit emne, når man har fundet det billede, man gerne vil have, og så vælger man, hvor kraftigt skal laseren lyse, og hvor længe skal den lyse i hver punkt.
Og man kan også vælge at bruge sine egne billeder, men det viser jeg lige lidt senere. Hvis man trykker preview, inden man sætter den til at brænde, så flytter laseren sig hen til det punkt, hvor den brænder dit emne og bevæger sig rundt i en firkant omkring, så man kan lægge sit emne helt rigtigt. Efter en hurtig fejlsøgning går det op for mig, at jeg mangler at sætte stikket i til laseren, og det får jeg lige fikset. Så prøver vi igen, finder en flot frø og sætter laseren i gang. Og efter jeg har sat noget strøm og kontrol til laseren, så går det selvfølgelig meget bedre, og der er fuld gas på. Den første frø blev lidt sort, men efter jeg lige får rodet lidt med indstillingerne og styrken, så bliver Gurli Gris og den næste frø meget pænere. Jeg beslutter mig for lige at prøve det med at gravere billeder fra telefonen, så jeg skriver mit navn, tager et billede af det og lægger det ind i programmet, og det bliver sådan set ok. Jeg får også brændt mit logo igennem appen fra et telefonbillede, men jeg beslutter mig for at hente Lightburn, som er lidt mere avanceret, hvor man kan brænde med forskellige styrker i det samme projekt, uden man skal stå og gøre det real time, og man kan designe i det, så, men der er mange videoer på YouTube med det. Tak for kigget, der er links til den maskine jeg har og software osv. nede i beskrivelsen.